Hej og velkommen tilbage til Anmeldelser af YouTuber, og vi har tre nye YouTuber, som vi skal kigge på. Og som sagt, så er det bare min synspunkt, det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert, det er bare min mening om de her YouTuber. Så lad os gå i gang. Og den første YouTuber er en, som der hedder Mikin. Mik King hedder han. Og du laver mest Minecraft-videoer. Og jeg har lidt svært ved det, fordi du starter egentlig okay op med Klobus ny serie. Du snakker ud til folk, og så videre og så videre. Sådan noget standard, som man hører mange gange fra nye YouTubere. Men så ser den der freaky wheel hashtag 1, hvor du skriver, der er lag i videoen, og det er fint nok, men selve videoen er kedelig. Det lyder som om, du lige er stået op og bare lige trykket på optag. Og jeg var lidt bange for, måske er det bare sådan, du snakker normalt eller sådan noget, fordi det er der jo folk, som der lyder bare en lille smule træt i stemmen og sådan noget. Men så jeg nogle af dine andre videoer, det lyder du ikke sådan der. Du lyder virkelig træt i den her video. Så jeg ved ikke lige, hvad der er sket, og bare generelt er din mikrofon virkelig dårlig. Man kan virkelig høre, når du trykker rundt med din mus og sådan noget. Det, jeg skal lige selv sige, det har jeg også selv haft rigtig, rigtig mange problemer med. Med at man kan høre musen, tastaturen og så videre, så videre. Stol, der knirker, og ens mave rumler og bla bla bla. Det har jeg selv været inde under. Men jeg vil bare lige punktere, det lyder altså ikke godt. Din lyd er ikke god. Og du snakker okay ud til folk, men vær lidt mere energi, sådan lidt mere ind, så du folk ikke falder søvnagtigt. Jeg føler virkelig som om, jamen, hvad vil du med den her video? Så det er det eneste, jeg vil sige, at du fortsæt med det. For guds skyld, fortsæt med din video og sådan noget. Arbejde lidt smule, prøv nogle ting og så videre, så videre. Så skal det nok lykkes. Så lad os gå over til næste YouTuber. Og næste YouTuber er også, hvordan man installerer Wayne Guide. Wayne Away, tror jeg, det skal hedde Wayne Way. Hvor det er sådan et program, hvor man kan spille hvor som helst. Okay. Og så har du så nogle andre videoer. Jeg forstår sådan set ikke så meget af, hvad du egentlig vil. Fordi i den der video for en måned siden, der snakker du ikke. Der har du proppet tekst ind. Igen, og det skal lige siges, med de andre videoer, der snakker du. Men den der, det snakker du ikke. Hvorfor, ved jeg ikke. Jeg forstår ikke lige, det virker mest som om, nå, jeg har ikke lavet nogen video i lang tid, jeg sætter en eller anden sammen, jeg laver en guide til den her side, hvor jeg laver noget skrift. Kedeligt, altså når man ved, at du snakker i din video, så er det rigtig, rigtig deprimerende at se. Og det næste, den der Valen, som der er en skudspil, det skriver du også noget tekst lige i starten. Og så har du spillet sammen med dine kammerater. Jeg ved ikke, om dine kammerater ved, at du optager. Det er også fløjtende ligegyldigt. Jeg plejer altid at sige til mine kammerater, jeg optager. Så ved kammeraterne også, okay, du optager. Fint nok, fuck det. Problemet er, at du laver ikke nogen rigtig intro til din video, udover at du har skrevet noget tekst. Dine kammerater snakker rigtig, rigtig højt. Og du snakker også rigtig, rigtig højt. Der kommer nogle show episoder, sådan, den vil måske fungere bedre som en highlight, hvis du har brugt noget tid på det. Jeg ved faktisk ikke, at jeg føler ikke, at du rigtig gider YouTube. Den eneste, som jeg så, det var den der Gary's Mod, som jeg synes, der var sjov, fordi det har du proppet noget tekst ind, hvor du snakker, og så har du så tekstet det ind. Du tekster også en lille smule af det andet, som folk snakker det. Det synes jeg er sjovt, du har brugt noget tid og kræfter på det, men så lige pludselig, så har du bare givet op, og så har du bare lavet de her to videoer. Det er, du er ikke særlig aktiv med, at der er folk, som der kigger på dine videoer. Du laver bare en video, og så er det det.
Gary Smart, det kan man i det mindste mærke, at det, jamen, du gider noget med YouTube. Men så, ja, det er hvad som er min mening om det. Så jeg synes bare, vi skal gå over til den sidste YouTuber. Og den sidste YouTuber, den sidste YouTuber, synes jeg, I to skal kigge på. Fordi det er en YouTuber, som der faktisk sætter sig ned, hvis han laver en fejl eller noget, jamen, så laver han den om. Fordi her snakker du rigtig, rigtig god og rigtig, rigtig godt ud til publikum. Denne video var svær at lave, laver min selv om i Freaky Real Prison. Du snakker rigtig, rigtig godt ud til folk. Du gider gerne YouTube. Du er aktiv, måske ikke med at lave video hver eneste dag, men fuck det. Du er stadig... Du kan godt lide publikum, kig på dine videoer. Du kan godt lide at lave videoer. Du er aktiv, og det er det. Lyden er også god. Ikke den bedste, jeg har hørt, men den er stadig meget, meget bedre i forhold til de to andre, som jeg har hørt. Så hvis de to andre, de fikser deres mikrofon, noget som der... Altså, man kan sagtens skaffe gode mikrofoner til en rigtig, rigtig god pris. Og være en lille smule mere... I skal bare lytte til ham mere, og så I skal behøve ikke tage det hele. Bare en lille smule af det. Så vil det være pragtfuldt. Fordi jeg tror, at I to I sagtens kan. I skal bare vise, jamen vi vil gerne være på YouTube. Vi er ikke sådan nogle Facebookere eller Instagrammer, som der bare ligger en billede op, tager 100 billeder af ens ansigt, som hvor man lige har drejet hovedet 2 cm, og så tager man en til, hvor man også lige har lukket øjnene eller andet. Lad være med det. Lav noget ordentligt fra start af. Så... Siri, luk røven. men det er i hvert fald bare det, som jeg gerne vil sige med de her YouTuber. Godt. Er der så mere, jeg vil sige? Som sagt, så er det bare min mening om de her YouTube. Det betyder ikke, det er rigtigt eller forkert. Det var også det, som jeg sagde fra starten af. Jeg ser det hårdt. Jeg ser det brutalt. Mor er her ikke for at hjælpe dig igennem YouTube. Du klarer det en eller anden sted selv. Derfor kommer jeg og lige siger min mening om det. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Så vi ses til næste gang. Så farvel.